hvad Vladimir Putin har i tankerne. Hele verden spekulerer på, hvad Putin egentlig tænker. Det meste af tiden gemmer han sig bag et lukket, næsten dødssyg udtryk. Han forsøger at fremstå neutral, udtryksløs, en kold, streng og urokkelig leder. På overfladen ligner han en, der spiller poker med løgne. Han bruger en retorik fuld af usandheder, smiger sit folk ved at vække fortidens skygger og genkalder gamle spøgelser i det kollektive underbevidste for at styrke sin oprørshær. Og vi venter. Vi håber, at hans system kollapser af sig selv. Vi håber, at hans folk en dag vågner op, forstår manipulationen, de er blevet udsat for. Men intet sker. I virkeligheden spiller Putin ikke poker. Han spiller et spil, der er dybt rodfæstet i russisk kultur. Skak. Han bevæger sine brikker lydløst, planlægger sin træk metodisk, udvikler sin strategi for erobring, dominans og absolut magt med tålmodighed. Indtil det fatale øjeblik, hvor han kan sige skakmat. I dag, hvor hans plan udfolder sig som forventet og målet nærmer sig, begynder Putin at smile. Han taler nu til sit folk og giver dem øjeblikke af ironi. Han griner højt af de vestlige lederes ubetydelighed, som han ser som børn på legepladsen. Han lærer af deres naivitet. Putin har i dag kun ét mål, at dække det ukrainske luftrum dagligt med droner og missiler, målrettet mod civile, for at presse folk ud i gaderne, så de kræver, at deres ledere accepterer en betingelsesløs kapitulation og opgiver de besatte territorier. Hvad Rusland virkelig ønsker, uovervindelighed. Hvorfor betroede Putin personligt indtagelsen af saltminer i Soledar til sin ven Prigozhin og Wagner-lejesoldater, rekrutteret fra russiske fængsler? Hvorfor ikke den regulære hær? Svaret er enkelt, fordi det sande formål med denne krig ikke kan siges højt. Som i den centralafrikanske republik, hvor guld og diamanter står på spil. Når et mål ikke kan offentliggøres, bruges lejesoldater, der kan ofres, når opgaven er udført. Indtagelsen af minerne i Soledar var ikke tilfældig. Det var et centralt strategisk mål, som ikke kunne begrundes med den antinazistiske retorik, der serveres hjemme. Man kan få en hel hær til at tro, de kæmper mod nazister i byer og mark, men ikke at de overtager underjordiske gange til krigsberedskab. Rusland kunne ikke præsentere det som befrielse af russisktalende. Den fortælling holder ikke længere. Sandheden er, at disse miner muliggør opbygning af en hemmelig militær infrastruktur, usynlig og uigennemtrængelig, et strategisk overtag for Rusland. Det er ingen tilfældighed, at Krim blev annekteret og siden forbundet med Rusland via vej- og jernbanebro. Officielt kaldt genopbygning, forening. Men reelt handler det om at lukke adgangen til Azovhavet og privatisere et strategisk indhav. I en verden, hvor alt kan observeres, satellitter, radarer og signaler, har Putin forstået én ting. Fremtidens krige vindes ikke med våbenstyrke, men med usynlig infrastruktur. I den henseende udgør Soledars miner og Azovhavet 2 søjler i et futuristisk militært projekt. Installationerne der vil ikke være synlige, intet vil kunne opdages. Et par lastbiler vil køre diskret ind, mens deres last vil undslippe al overvågning. Under Azovhavet, hvor dybden ikke overstiger 14 meter, vil installationer blive skjult, beskyttet mod luftangreb og detektion. Et undervandslaboratorium utilgængeligt. En zone for militær udvikling uantastelig. Hvis vi tillader Rusland at installere dette udstyr, vil verden miste mere end en krig. Vi mister den globale strategiske balance. Mariupol vil blive et militærindustrielt kompleks, maskeret som civil genopbygning. Regionens jern- og minedriftsressourcer vil skjult understøtte den nye militærindustri. Zaporozhye atomkraftværk, byens civile status til trods, vil levere energi. Så vil det være for sent. Verden vil lede, analysere og opdage forgæves. Intet synligt på overfladen, intet vil blive detekteret. Og Rusland vil besidde en hemmelig militær kraft, som intet kan stoppe. Verden må erkende det. Rusland søger ikke landsbyer eller landbrugsjord, men geostrategisk kontrol, underjordiske tunneler, et lukket indhav under kontrol og støttepunkter for kommende krige. Den systematiske bombardement af civil har kun ét mål: at knuse den ukrainske vilje, tvinge dem til kapitulation via udmattelse og genvinde territorier billigst muligt. Rusland har allerede opnået det grundlæggende, ankerpunkterne for et fremtidigt hegemonisk militærprogram. Det venter blot på konfliktafslutningens øjeblik, before programmet rulles ud. Hvis verden ikke reagerer nu, vil vi overleve af nøglerne til Ruslands uovervindelige strategi. Det handler ikke om territorier, ikke om frontlinje, det handler om infrastruktur. Rusland ved, at missiler på lastbiler er til parader, at synlige anlæg altid overvåges,
at alt registreret hos IAEA er kendt. Men det, de ønsker, er det usynlige. Glem ikke Ruslands retorik i krigens begyndelse. Gigantiske atomubåde, der kunne udløse tsunamier og udslette England. Disse fantasier afspejler deres virkelige strategi, usynlighedens krig. Og Soledars tunneller venter klar til brug. Putin styrer et territorium med alt, råstoffer, energi, strategisk dybde, underjordiske tunneller og et lukket indhav. Her vil han udvikle sine hemmelige våben uden at blive opdaget. Verden kigger væk, smiler og tøver, men ser ingenting. Jeg appellerer til dem, vi har valgt, uanset om jeres mandat er på måneder eller år. Øv jer i indsigt og undgå kortsigtethed. Autokrater tænker i 3 til 4 års perspektiv. De har en klar vision og et eksekverende projekt. Vi kigger væk. Det er tid til at åbne øjnene, at turde stille de ægte spørgsmål, at træde ud af det tomme, fejre politiske skuespil, at forstå den verden, der virkelig findes under vores fødder i skyggen. Se ikke, jeg vidste det ikke. Se mod Gaza, mod Iran, og nu mod Soledar, mod Azovhavet, mod minerne, havnene, stålet, energien. Alt er der. Rusland er villig til at tabe alt for at vinde alt, og det de er villige til at ofre, bør få os til at forstå, hvad de vil opnå. I dag investerer de i deres uovervindelighed i morgen. Dagens passivitet bliver til morgendagens underkastelse. Så ja, i morgen kan USA stadig bombe Azovhavet, men de vil ikke vide, hvor de skal ramme. Selv kernevåben vil ændre intet. Kun et stort plask. Vandet vil absorbere alt, uden strategisk effekt. Hvad vil I gøre da? Jeg er en ubåd, en tunnel, en kommandocentral. I vil se intet. Menneskeheden vil knæle. Glem aldrig, i den kolde krig huse Ukraine atomrakettramper rettet mod Europa. Dets placering kunne udslette alt inden for 2000 km. Ukraine var spillets centrum. Vi har stadig en chance for at handle. Det er for sent at sende enklaver af gamle reserver til Ukraine. Projektet skal stoppes. Nu. Vi må ikke tillade Rusland at beholde annekterede områder, uden faktisk at have besat dem. Selve annekteringen beviser, at de skal sikre disse zoner til deres program. Jeg foreslår, at Ukraine omgående genoptegner sine grænser, sletter forældede inddelinger, ydmyger Ruslands annektering med absurditet, ved at omdøbe underregioner til Frankrig, Norge, Spanien, Italien. Hvorfor ikke? Hvis Rusland fortsætter krigen om administrativt ikke eksisterende territorier, vil det blive latterligt, manglende legitimitet og strategisk skrøbeligt. Og så, det er tid til at angribe. Ødelægge alle adgangsveje til Soledar-minerne. Sprænge Kerchbroen, brusten for brusten. Åbne igen for Azovhavet. Intet person eller nation bør privatere et indhav. Hvad Krim angår, hvis den ikke kan demilitariseres, undgår vi i det mindste det værste. Endelig, hold øje med Mariupol. Den civile genopbygning kan skjule en stille militarisering. Konklusion. Det, der sker her, overskrider Ukraines grænser. Det er ikke en regional krig. Det er et strategisk skifte. Stumt, underjordisk, metodisk. Ikke en sag om grænser, men om fremtid. Og den fremtid, hvis vi fortsætter med at ignorere den, vil ødelægge os uden en lyd. Ukrains modstand alene er ikke længere løsningen. Vi kan ikke nøjes med illusioner om balance. Moderne krig annoncerer sig ikke med fanfarer, den etableres under jorden, udgraves dybt, bygger uden for syn. Det frie verdenssamfund, hvis det stadig fortjener navnet, kan ikke undgå at se. Tiden er her, men den kommer ikke igen. Hver måned, hver dag, der går i stilhed, giver uigenkaldelig fordel til dem, der spiller underjordisk skak. En by kan genopbygges, frihed engang tabt kommer aldrig tilbage.